Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag er det mandag den 25. juli, og lige nu der befinder jeg mig i Nice. Jeg har lige været i Grækenland, men jeg tog ikke flyet hjem til Danmark. Jeg tog det til Nice, fordi lige nu der befinder Cilla og Angel sig, altså her i Nice. Cilla og Angel, de er på Interrail, så jeg vil lige besøge dem, hvor de har den her pause i Nice. Jeg føler seriøst, jeg næsten er død. Jeg har de sygeste sådan tryk i mine ører, og det her øre kan jeg sådan, intet høre fra, og det her kan jeg sådan lidt høre fra. Så jeg er sådan lidt halvdøv. Jeg har sådan prøvet at få det ud, men hver gang jeg gør sådan, så er jeg ved at besvime, så jeg tør ikke helt gøre det. Jeg håber, det går væk snart, fordi det gjorde virkelig også ondt op i flyveren. Jeg har også lige været meget forkølet faktisk på min rejse til Grækenland, så det kan også godt være derfor. Men lige nu der står jeg ude foran lufthavnen. Jeg har fået min kuffert, og nu skal jeg faktisk bare lige op og hente en taxa, eller komme ind i en taxa, sådan så jeg kan tage mod Cilla Angel, så det glæder mig virkelig meget til. Jeg glæder mig til at se dem. So let's go. Klokken den er 7 hernede, og det er virkelig varmt og lækkert, så ja, vi skal bare afsted. Nå, du er eddermand, vi kommer op i Cilla og Angels hytte. Karnot. Karnot. Vores lille Karnot-hyt. Hyggehytten. Ture. Jeg kan stadig ikke høre noget, men nu vil jeg lige vise jer, hvordan det ser ud. Så her der kommer man ind, og så kommer man ind til en little Filipino. Det er vores master bedroom. Vores udsigt eventuelt. Wow. Og hvis vi kigger den vej, så kan man se sådan bjerget. Lidt. Og havnen er dernede. Nice and easy. Yeah. Vasketøj. Vores lille spisebord. Ej, det er sødt. Så har vi sofaen. Fuck, I blev brun. Ja, tak. Så har vi den lille stue her med et tv. Så er der et lille køkken her. Og til sidst, the bathroom, som er det her. Og det er ligesom op under loftet. Så ja. Vaskemaskine. Det virkede ikke i går, så vi vaskede det i hånden derinde. Vi skal have noget mad. Jeg har faktisk kun fået mormad i dag, hvilket er lidt. Ja, så vi skal lige så gøre os lidt klar, så vi kan komme ud og ramme Nice og få os noget lækkert mad. Ja, nu har vi simpelthen lige fået gjort os klar. Jeg har ikke haft makeup på i sådan virkelig, virkelig lang tid, så det var virkelig rart lige at få gjort mig klar. Jeg glæder mig til, at vi skal ud og have noget mad. Jeg er så sulten, så let's go. Matcher. Som bad lige sammen. Ja. Du skal sikkert musik over. Ja, ja, ja. Det ser godt ud. Så klokken den er 10:30, og vi sidder her ved The Port, og vi får lige nogle cocktails. Jeg har fået en margarita, og pigerne har fået en mojito. Smager den godt? Ja, den smager fucking godt, faktisk. Ja, den smager sgu da varmt. Den er også varm. Hey guys. Så i dag er det tirsdag den 26. juli. Det er min første fulde dag i Nice, og pigerne de står lige og laver morgenmad. Så dejligt. Vi bor som sagt oppe på sådan et loft. Skal vi lige kigge udsigten? Hold da op. Åh, jeg tror der er varmt. Der er fucking varmt. Åh nej, jeg skal i vandet. Så der bliver lige lavet lidt et look. Den der ved, den der ikke ved ikke. Ja, det kommer nu. Ah, fuck! Living the Interrail life. Hvordan fuck tænder man det her dyr? Ah! Hvad sker der? Jeg fik så sted. Klokken den er faktisk 10 minutter i 5, og vi har faktisk ikke engang fået noget frokost eller noget, så vi vil lige have lidt mad nu. Vi ved ikke, om det bliver sent frokost, eller om det bliver en tidlig aftensmad. Det får vi lige at se. Men i hvert fald, du siger, hvor brun du er. Det er mig. Du er Angel. Angel er altid sød. Ja, Angel er 100 sød, ligesom det er Angel. Må man ikke elske sig selv længere, eller hvad? Jeg er ikke selv sød. Jeg elsker bare mig selv. Så vi har bestilt 3 Caesar salads og noget at drikke, og nu skal vi se, hvor vi sidder. Det her, det er udsigten. Flot. Nu har vi fået vores Caesar salat, så nu skal der ud og mande bare flæskes.
Okay, så jeg har som sagt det sygeste tryk i mine ører, og jeg kan knap nok høre noget på det her øre. Det bliver ved med sådan at gå væk og komme igen, og det gider bare ikke gå sådan helt ud. Og så tror jeg også bare, at jeg har måske ørevoks ind i mit øre, der virkelig sådan har hopet sig op igennem tiden. What? Så nu har jeg været på apoteket og købt sådan noget her. Yes, som så skal Cecilie, der drøbe. Ja. Cecilie skal droppe lidt nogle drops in my ear. Du skal ligge helt flat. Hvordan? Flat. Sådan her. Ja, ligger du godt og behageligt? Ja. Du skal ligge her i 10 minutter. Fuck. Hvad læge? Jamen mor, altså hvad fuck? Hvad spurgur der? Pulsar. Er jeg den eneste indvandrer, der elsker dansk pulsarbrøl? De lader så let på at lyde som folk. Lyder ligesom en der på 365 dage. I want you to fuck me. Lyder som Pete. Det er jo sindssygt. Det føles så tøffet. Hvorfor er sådan low-key bange? Nå, rolig. Ej, det er ubehageligt. Stop nu. Der ryger du ned. Ikke mere. Jo, du skal have 5 dråber. Jeg har kun fået 2. Fuck det der. Hvad? Nej, det er sgu da meningen. Det er sådan, det skal føles. Oh my god. I, ved I godt, hvad der sker lige nu? Hun er ved at dø. Nej. Vel lige. Okay, vi vender tilbage. Ja, så er vi tilbage. Rejs dig. Kan du se? Ah. Nu skal vi lige skylde ud. Yes, kom med ud til stationen. Angel er lige i gang med at vaske noget tøj. Hvad hvis der kommer en kæmpe klump eller noget ud? Jeg tror, det er et tryk. Jeg tror ikke, det er en... Benny! Jamen, altså, det kommer til at være lidt voldsomt. Jeg skal kunne se dit øre. Åh, oh, nej. Nej! Hallo! Skal jeg gøre det? Det er mega chok! Det er højt! Skal jeg sige 3, 2, 1, så jeg gør det? Fordi det er 3, 2, 1. Det er sådan... Flækker. Ja. Naja, din rotte øre. Jeg kommer med en sagsundertagning, hvis der sker noget. Så nu har vi lige været ude at handle, og vi har købt lidt forskelligt. Vi har købt æg til morgenmad, vi har købt noget juice og noget, fordi at vi skal faktisk lave pandekager. Vi har købt dem her til i aften, så det bliver mega lækkert. Lidt hygge-hygge, vi har købt nogle vand, det manglede vi. Vand inde i fryseren, som vi skal have med, når vi skal på stranden, fordi at... Så holder de sgu. Jeg har også købt macaroons, fordi man er jo i Frankrig. Og de her, det er min yndling, så dem skal jeg have nu. Jeg elsker dem. Pandekager. Og så har vi sat Divergent på. Godmorgen alle sammen, og velkommen til en ny dag. Okay, godmorgen alle sammen. I dag er det onsdag den 27. juli. Ej, og i dag er vi snart ikke. Der står faktisk på værelsen. Og der så håndværker lige derovre. Er de frække? Nej. Så der stod faktisk på vejrudsigten, at det ville regne helt vildt og sådan noget der. Men det gør det faktisk overhovedet ikke. Det er helt blot himmel og godt vejr, så ja. Og lige nu der har vi fået lavet morgenmad, eller det vil sige Angel har lavet morgenmad. Vi handlede nemlig ind i går. Så nu vil jeg lige vise, hvad vi skal spise. We have some bread, some avocado and some et lock. Et lock? Hvad betyder et lock, Angel? Det betyder æg. På hvad? Det gør luk. Og hvad er det gør luk? Det er filippinsk. Æg. Jeg tror her, jeg skærer nogle tomater ud. Og så har vi noget boiled egg. Og Cille, vi skal have en yoghurt. Fuck you. Vi har købt de her Danomino. Altså, jeg måtte aldrig få dem som barn, men Cille fik dem. Kan vi lige lave skud? Skud til Danimark. Stop. Det er for mærkeligt. Det er for mærkeligt. Hej, Ludvig. Vi har lige taget bikini på, og det er faktisk fordi, vi skal ned til stranden. Og jeg tror i aften, der går det ned, så det glæder vi os selvfølgelig til. Så vi er lige på stranden lige nu, og det som der skal ske her lige om lidt, det er, at vi har været oppe og hæve nogle kontanter. Fordi at vi skal prøve det der parachuting. Vi skal simpelthen op i sådan en der, og man kan kun være 2 og 2, så ja, vi skal lige have 2 omgange, men det bliver mega fedt. Så det glæder vi os vildt meget til, jeg har aldrig prøvet sådan noget der før. Da vi kom tidligere i dag, der sagde de bare sådan der, at vinden var for stærk, hvis vi prøver at komme tilbage kl. 16. Men vi har så lagt os her ved siden af, så vi lige kunne følge med, hvornår de åbnede det. Og nu er der simpelthen åbent, så jeg tænker egentlig, at vi skal til at tage op af. Ej, det bliver fedt. Cille og Louise først, og så er det Louise og jeg efter. Ja. Yeah. Det ligner i mere en film. Vi går en parachute. Klar. Ready. Op at flyve. Og hvor er det ham der? Han er så sjov. Yeah. Er der drama i går, han har lavet? Get out. Get out.
most of mine. No one even told us. Get out of the way. That's so embarrassing. We already came. Get out. Stop yelling at us. Du don't forget you, okay? You don't forget me? Yeah, that's jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre mig selv. Hvorfor er det, han snakker til mig? Okay, som du nok kan se, så er det Louise og Silas tur. Og budang, en af det enige. Er I klar? De der, de fucking irriterende dem bagved. Au, au, au. Jeg går tilbage nu. Hvorfor er det så? Fuck, det var meget rav. Så er de afsted. Ad, gider han godt fjerne sig. Nå, så er de afsted. Altså, fuck, det ser nøje ud. Nu går det ned. Altså, de er derovre. De der mænd, de står og venter på, at pigerne de skal ned, og så er det min tur. De er nok på vej ned nu. Okay, det venter ikke så. Sorry? You ready with this? Yes, I'm sure. Drop it, okay? Yeah. Okay. Who's going back with you? The white hair. Like, white hair? Yeah. Okay, så lige nu er Angel og Louise oppe. Prøv lige at zoome ind på dem. Jeg gider ikke rigtig at fokusere. Sorry, flæske. Ja, men det er i hvert fald fucking sjovt. Ja. Hey guys, jeg tillader mig altså lige at hoppe ind i den her vlog, fordi den her video, den er altså også sponsoreret af NAKD. Jeg har nemlig bestilt en masse lækre ting hjem denne måned, som jeg rigtig gerne vil vise jer. Jeg har dem alle sammen i den her pose. Jeg har som sagt også altid en rabatkode til jer, som I kan bruge. Med min rabatkode MASSEN20 kan I altså få 20% inde på hele NAKD's hjemmeside, og den her rabatkode, den er altså gyldig fra i dag, hvor den her video, den kommer op og en uge frem. Så hvis I mangler noget i jeres garderobe eller bliver inspireret af noget af det, som jeg viser, så kan I selvfølgelig bruge min rabatkode. Det hele også stå nede i beskrivelsesboksen, og så vil der selvfølgelig være linket til de forskellige items, jeg viser jer her nu. Men jeg synes faktisk bare, at vi gør, som vi plejer. Jeg unboxer den, og så prøver jeg tingene på bagefter. Og så fortsætter vi selvfølgelig vloggen, hvor vi slap. Den første ting, det er faktisk en ting, som jeg allerede har unboxet, eller i hvert fald har åbnet. Og det er den her, jeg sidder med lige nu. Jeg viser jer den senere, men den er så fed. Jeg kunne ikke lade være. Men nu synes jeg faktisk bare, at vi dukker ned i den her pose, og så ser vi, hvad der gemmer sig dernede. Først er jeg op her. En sweater. Og man kan faktisk godt se, at de begynder at få sådan efterårs-items nu, hvor det sådan der er august, og i næste måned er det allerede efterår. What? Men jeg har bestilt en stribet sweater. Den er vitterligt i håndklæde materiale. Den føles som et håndklæde. Nå, jeg synes ellers, den så ret sej ud på hjemmesiden. Men i hvert fald den her stribede sweater. Ja, i en størrelse medium. Okay, jeg fandt også over den her lange, flotte PU-code. Hvorfor lugter sådan noget her fake læder altid sådan lidt af fisk? Det er i hvert fald den her brune, lange, flotte fake læder trenchcoat, og den glæder mig rigtig meget til at prøve. Så har jeg også bestilt et jakkesæt hjem, og det er et virkelig blødt, dejligt materiale. Det her. Men jeg har bestilt bukserne hjem, og dem synes jeg også bare sådan er pæne i sig selv, hvis man bare ønsker dem. Og dem har jeg taget i en størrelse 38. Og så har jeg også taget blazeren til, der matcher, og den har jeg også taget i en størrelse 38. Så har jeg bestilt endnu et sæt hjem. Jeg elsker sæt. Og det første, det er de her lidt sådan pyjamas-inspirerede shorts. Jeg elsker det her sådan stribede hvid og blå mønster. Og de er sådan lidt høragtige, hvilket jeg også rigtig godt kan lide. Og så det, der har jeg også bestilt skjorten. Det er sådan en lidt crop-skjorte. Den ser i hvert fald virkelig nice ud på dem, så man kan jo enten gå med det her sætte sammen, eller gå med dem hver for sig. Det er nogle sorte, helt normale suitpants, men de er fra Hannah Schönbergs kollektion, og jeg har dem faktisk også i hvid, dem her, og jeg elsker dem. Jeg har dem i en størrelse 38, og så er der sådan en detalje med, der er sådan en folde her, sådan midt på benet, og det synes jeg gør, at det er virkelig flot. Og til sidst, der har jeg bestilt to partytops. Ej, de er i sådan noget satinstof, og jeg elsker det, altså. Så er der flere outfits til byen. Og det, der er med det, det er sådan en, man vrider rundt, sådan her. Jeg skal lige prøve den på. Og så er der åben ryg, og ej, den er så pæn. Så jeg valgte den i sort og den her virkelig, virkelig flotte brune farve. Og dem har jeg også i en størrelse 38, for jeg var lidt for bange for, at de blev lidt for stramt. Så det var altså de ting, som jeg har bestilt denne gang, og nu vil jeg simpelthen bare vise jer det på. Så det første, jeg lige ville vise jer, det var den her denim skjorte-agtige, og jeg er helt vild med den. Den er også bare sådan virkelig blød i det, man kan også lukke den. Det havde jeg faktisk, da jeg var til min mors fødselsdag, så havde jeg faktisk det at sætte på. Bukserne her, det er også fra Naked, men dem bestilte jeg tilbage i april måned. Så jeg ved ikke lige, de er ikke en del det her samarbejde, og jeg ved faktisk ikke lige, om jeg stadig kan få dem, men jeg ved bare, at de er sådan lavet i samme farve og materiale. Det er derfor, jeg ser det lidt som et sæt. Men den her denim skjorte er i hvert fald virkelig, virkelig fed. Altså, wow. Og jeg har den i en størrelse 38, altså jeg er helt vild med den. Nu har jeg lige taget den her sweater på, så I kan se den på, og jeg synes faktisk, at den sidder virkelig, virkelig godt. Materialet, det er faktisk også fint nok, selvom det sådan der føles lidt som sådan noget håndklæde noget, men det gør faktisk, at den ikke er sådan der mega, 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 mega varm. I september for eksempel, der kan det jo stadigvæk godt være sådan lidt lunt i det, så den er virkelig, virkelig pæn, den her faktisk. Den kan jeg godt lide.
jeg er vitterligt forelsket i de her bukser. Altså sådan, de sidder så godt. Jeg havde dem i en størrelse 38, og altså, jeg kan slet ikke. Wow. De er sådan perfekt baggy, og sådan, ej, de er så flotte. De sidder også bare virkelig godt bagpå, og ej, jeg er helt hyped over dem her. Så har jeg også frakken her, der matcher til, og jeg synes bare, det her outfit, altså, det er virkelig, virkelig pænt. Altså, wow. Jeg er helt vild med det. Det her, det er så det blå sæt her, som I kan se. Lige nu, der har jeg skjorten åben, men man kan jo selvfølgelig også godt lukke den. Jeg synes, det ser ret sejt ud. Også med sådan sneakers, og ser lidt sporty ud. I hvert fald ret pænt nu, hvor det stadigvæk sådan der er sommer. Altså, wow, det her outfit. Overvej lige, hvor flot det er, både med den her top. Det er den her top, der sådan laver sådan et X heroppe ved halsen. Jeg synes, den er mega pæn. Og så den i det her vildt bløde, sådan silke satin stof. Den er også åben på ryggen, og det elsker jeg seriøst. Og så var der de her sorte suit pants. Jeg synes, mig faktisk også bare perfekt. Jeg kunne faktisk også godt have brugt den i en størrelse 40, fordi sådan, som sagt kan jeg godt lide, når de sidder sådan lidt back. Og jeg er 1,69-1,70 med sko til jer, som undrer jeg over det. Men det er virkelig pænt, så jeg vil lige prøve at tage den brune top på også. Her er den brune, og det ser også bare sindssygt flot ud. Det vil faktisk også være mega pænt med hvide bukser til, tror jeg. Men altså, jeg er virkelig vild med det. Wow. Og det her, det er trenchcoaten, som er sidste item, jeg har at vise jer for i dag. Så det var simpelthen det, jeg havde at vise jer den her gang. Husk, at jeg har den her rabatkode, MASSEN20, der giver 20% på alt inde hos Naked. Og så når vi går videre i vloggen her, så vil jeg bare sige til jer, at der er et tidspunkt i vloggen, hvor at jeg bliver lidt sentimental. Jeg tager et emne op, som har gået mig lidt på, fordi jeg faktisk er blevet sådan ret ked af det over det. Og jeg ved godt, der er mange, der er sådan, at man ikke skal vise, sådan at man er et svagt led eller whatever. Men jeg synes bare, det er et rigtig vigtigt sådan emne, og noget, jeg sådan lidt har på hjertet med, at sådan, man skal virkelig sådan behandle hinanden godt. I kan i hvert fald se det lidt længere hen i vloggen, men jeg vil bare sige, at jeg filmede det, mens at jeg var sådan lidt bedugget. Vi havde lige været i byen, og jeg var sådan lidt sentimental, som man jo nogle gange godt kan blive, når man har fået lidt indenbords. Men det var i hvert fald noget, der lige sådan virkelig betød meget for mig, at jeg lige sådan fik sagt. Men jeg synes måske også bare, det er vigtigt at vise, at sådan, man også bare er et menneske, og sådan kan være, at der er mange, der måske kan relatere til, at man kan blive ked af det over nogle ting, og at nogle ting ligesom kan gå ind meget på. I kan i hvert fald se det lidt længere hen i vloggen, men jeg har virkelig sådan tænkt meget over, om det var noget, jeg overhovedet skulle tage med i min video. Fordi jeg fik filmet det her, da jeg var i Nice, og jeg gik sådan og har lige siden den dag gået, og virkelig været sådan, jeg ved ikke, om jeg skal tage det med eller ej, om jeg skal klippe det helt ud. Men nu tror jeg simpelthen, at jeg har valgt, at det skal tages med. Bare for at vise sådan virkelig sådan the real deal, og sådan virkelig vise sådan virkeligheden. Fordi sådan, jeg kunne også bare sådan cut det fuldstændig væk og ignorere det fuldstændig. Men jeg synes også bare, det er så vigtigt at vise, at sådan, når der er nogle grusomme mennesker, der skriver noget fuldstændig bullshit på nettet, på nogle anonyme sider om en selv, så kan det bare virkelig godt gøre en ked af det. Og så føler jeg måske, at der er en eller anden træng til lidt at forsvare mig selv. Selvom jeg selvfølgelig godt ved, at alle jeres skønne følgere, der følger mig, I ved, hvordan jeg er, og ved godt, at jeg ikke er som folk, de nogle gange kan skrive til mig. Og jeg vil også bare lige sige til alle jer, som følger med og virkelig sådan støtter mig og elsker det, jeg laver. Det er selvfølgelig slet ikke rettet mod jer på nogen måde, men jeg havde bare lige brug for sådan at åbne lidt op omkring det, fordi jeg kan mærke, at det er noget, der bliver sådan lidt større og større, hober sig op, så jeg har på en eller anden måde lyst til lige sådan der, måske at sætte en stopklods for det, selvom jeg godt ved, at sådan, fordi at jeg nævner det her i en video, så sætter det på en eller anden måde mere brand til bålet, fordi at jeg ligesom vælger at kommunikere med dem, der skriver de her ting om mig igennem min platform. Og det er også derfor, jeg har virkelig sådan gået og skrublet meget om det skulle med eller ej. Og sådan i går kunne jeg slet ikke sove, fordi sådan, jeg vidste virkelig ikke, skulle jeg klippe det ud eller... Men nu har jeg altså valgt at tage det med, så det kan I se lidt længere hen i vloggen. Og som sagt, 100% ærlig. Nogle gange, så skal man tage nogle knups for at være 100% ærlig, og for ligesom at vise sådan virkelig sådan det upolerede liv. Jeg er virkelig nervøs for den her video, og det der med, at jeg skal sige det, der kommer i vloggen om lidt. Men ja, jeg synes egentlig bare, at vi skal gå videre med vloggen her, og så kan vi se, hvad jeg snakker om lidt senere. Så nu synes jeg egentlig bare, at vloggen den skal fortsætte. Hey guys, vloggen den er simpelthen 8:45, og vi har fået gjort os klar alle sammen. Vi skal nemlig i byen i dag, og det bliver mega grineren, så vi rammer simpelthen Nice Trio. Så nu vil vi simpelthen bare lige sidde og drikke den loyale vodka Red Bull og sådan lave lidt pre. Men vi promoverer ikke alkohol. Nej. Så vi sidder lige her. Må jeg prøve den? Og jeg er 20, og jeg bestemmer over mit eget liv, men jeg er bare så træt af, hvis man skal gå og skjule sådan noget. Altså, jeg vaper normalt, ikke? Jeg tog bare lige et sug, men sådan... Det er bare fordi, jeg føler, alle er sådan meget poleret og sådan noget.
Men jeg opfordrer selvfølgelig ikke til noget, at jeres liv er på eget ansvar. Så klokken den er ved at blive 22, og vi har fået drukket lidt. Vi har fransk sang i Frankrig. Nej, undskyld, men det er fucked up. Fuck, den der er god. Jeg vil gerne sige til jer alle sammen, at jeg elsker jer alle sammen rigtig højt. Og I må altid komme og sige hej til mig. Jeg vil aldrig reject you. Jeg føler mig bare. Jeg viser bare mit liv, som det er. Fucking drinken. Slap af. Jeg tror, du rev i mit hår der. Det er også lidt besvarende. Okay, cool. Ej, du må altid kysse med mig, når jeg er syg. Men jeg må også kysse med danske. Og hvordan er jeg, når jeg er et? Hver gang mig og Louise sover sammen, og det skal siges, det er ret tit, vi sover sammen. Hver gang vi sover sammen, så siger Louise, skal vi sove i ske? Og så råber hun, nej! Jeg siger bare, nej, det gider hun ikke. Jeg kan da ikke forstå det. Ærligt ikke? Jeres allesunds yndlingstrive. Hey, jeg vil have dig for mig selv. Vi så han er ikke til det her med. Please, Louise. Klip ud. At Danny var et filippinsk navn. Nej. Jeg må godt tage skud til, om jeg vil bruge det. Skud til Danny var. Har vi med? Nej. Nej, den der snak har vi i morgen. Altså jeg der ikke ved, at det her er satire, I har ikke humor. Det er satire. Det her ansigt mener vi jo ikke. Det er jo en joke. Hvis I kogår, så hvad? Hvad ville I gøre, hvis jeg var i den kedelige mokke, der ikke lavede en skid? Louise, sluk kameraet. Lige nu der sidder vi i taxaen, vi har lige bestilt en Uber til den der klub, vi skal hen på. Den åbnede her kl. 23, og klokken den er lidt over 23. Do you live in Nice? Og vi har en sød dame Uber, det kan vi godt lide. Because women safety. Status er, at klokken snart er 23.30, og vi sidder her, og der er ikke nogen mennesker. Halv, men hvor er det, du har hørt det fra? Det er fordi, der var nogle piger, der kom, og så var de sådan der, det åbner klokken 11:30, de sagde det til de der to andre. Så sidder vi bare lige her. Det er ikke så let endnu, vi har fået at vide, at det først bliver lidt klokken 2 om natten. Det er slet ikke ligesom i København, der var slet ingen kø, der var ingen vagter eller noget, man skulle bare gå ind af en eller anden trådlør. Og så er der gratis drinks til klokken 1 om natten, hvad sker der for det? Klokken er lidt over 1, og vi er taget væk fra klubben. Vi fandt lige en bil. Han hedder Elias, og han laver night food. Så vi har lige købt 3 cheeseburger. Han holdt lige herude, og det er ret sejt. Je m'appelle Louise. Louise? Yes. Je m'appelle Anne-Isabelle. Anders? Så bare. Jeg har det maksimalt. Maksimalt besøgt, Olli. Så nu er vi med en anden dame i en Uber. Jeg ved ikke, om det her nogensinde kommer med i den her vlog, vel? Nu snakker jeg bare, piger. Det er bare ud med det, elskede. Det, der sker, det er, at der er den her anonyme app, hvor folk, de skriver ting anonymt. Jeg kender den godt selv. Jeg er i den her branche. Man kender den, altså sådan... Men hvor er det? Der var en person, en pige, jeg kender, der skriver til mig, at hun downloadede den her app. Hun skriver så til mig, at det første, der kommer op, det er et opslag, hvor der står gossip om Louise Madsen. Der er vitterligt en person, der har lavet et opslag, hvor vedkommende spørger om gossip om Louise Madsen. Prøv at jeg er så træt af det her. Jeg gider ikke det der længere. Altså sådan, jeg synes, det er så sådan underligt. Udvideligt. Og ikke for noget. Jeg er så taknemmelig for alle jer, der sådan følger med. Og undskyld, jeg er lidt buset lige nu. Jeg er så taknemmelig for alle jer, der følger med. Alle jer, der skriver så søde beskeder til mig. Alle jer, jeg laver de her videoer for. Jeg er så glad for alle jer, der følger med. Og lige nu, der har jeg bare lige brug for at komme ud med noget, som jeg har på hjerte. Og lige nu, der er buset, så I ved, jeg er 100% ærlig. Jeg har da også sådan der, I kan sikkert relatere lidt meget til mig lige nu. Fordi sådan, ja, jeg er kommet hjem fra byen, jeg er stadig lidt buset. Men altså sådan, don't judge me, you know? Og jeg ved også, at jeg elskelige følgere, der følger mig, ikke judger mig. Der er sikkert rigtig mange, der tænker, du skal bare ikke tænke på, hvad de siger, du skal bare ikke dit dat. Det her, det er bare velformulerede, veluddannede mennesker, der sidder inde på en gossip-app og sådan sviner mig til. Taber. Jeg er en 20-årig pige, der vitterligt har lavet YouTube, siden jeg var 11. Jeg er vokset op på YouTube, jeg har lært ting, jeg har lært dem på en hård måde. Jeg har delt i mit liv, siden jeg var 11 år. Det er vitterligt 11-20, det er nok de år, hvor der sker allermest i hele dit liv. Jeg gik fra at være et barn til en voksen. Jeg har været igennem mange ting. Det ved man også godt, hvis man har læst min bog. Jeg vil bare rigtig gerne sige noget og har sådan lidt måde på hjerte, fordi sådan, jeg er et menneske ligesom alle andre mennesker. Og sådan, jeg vil bare lige sige, hvis I læser noget om mig, eller sådan generelt andre folk på en gosse
første side, så skal jeg bare lige sige til jer, aldrig tro på, hvad folk de skriver. Og normalt man er nysgerrig, når folk de skriver til dig, der er en kæmpe tråd omkring dig, hvor at folk de skriver gossip om dig. Normalt jeg går ind og tjekker sådan, hvem vil lægge det, sådan dig der sidder og ser den her, vil du ikke også selv gøre det, hvis det var dig selv? Jeg føler også bare, alle der sidder og skriver sådan om en, hvor man bare tænker, hvor i Helgoland har du det derfra? Helgoland. Så tænker man bare sådan, hvordan vil du selv have det, hvis du bliver udstillet på sådan en app, og der vitterligt bliver skrevet udsagn op, der aldrig nogensinde var ægte. Det er bare for at sige sådan, at jeg er et menneske, og jeg er ikke typen, der bare sidder og siger, det rører mig ikke, de kender mig ikke. Det er vitterligt mennesker. Men det gør de ikke, Louise. Nej, jeg ved godt, de ikke kender mig, og jeg har det også altid sådan som et princip, hvis de ikke kan ringe til dig og fortælle dig, hvad problemet er, så skal du ikke tage det personligt, for så kender de dig ikke personligt. Det jeg har at sige, det er, at jeg er en helt normal 20-årig pige. Jeg har alt mit på det rette. Jeg har aldrig gjort nogen fortræd. For mig lige nu, når jeg læser det, så føler altså jeg bliver ret ked af det. Og sådan pigerne her, de har også sagt sådan, lad være med at gå ind på det og sådan noget der. Men man kan ikke rigtig sådan lade være, fordi sådan, det er folk, der skriver om en, der er vitterligt et kæmpe billede af mig. Der er for eksempel en, der skriver, fuck hvor er det dumt det her. Har været til noget hyggedruk med hende et par gange med nogle venner, og hendes venner og hende selv havde åbenbart meget svært ved at huske vores navne, også da vi mødtes for flere gange i løbet af en måned. Jeg ved ikke, hvilken person, der har skrevet det her. Jeg har også skrevet til personen sådan, hvem er du? Fordi jeg vil gerne lige vide det sådan, fordi jeg er ikke typen, der sådan der arrogant eller sådan noget som helst. Jeg er ret genert som person. Jeg er altid typen, der sådan husker personer og husker deres navne. Jeg har tit oplevet, at folk de kommer hen til mig, og jeg kender dem udmærket godt. Jeg ved godt, hvad de hedder, og sådan, det kan godt være, vi ikke er tætte venner, men sådan, jeg ved godt, hvad de hedder. Og at de personer ligesom sådan præsenterer sig selv med navn, og så føler jeg lidt akavet, fordi så er, sådan, så er jeg jo også nødt til at sige mit eget navn, men vi ved jo godt, hvem hinanden er. Det oplever jeg ret tit, og jeg ved ikke, om det er, fordi folk måske bliver lidt sådan generte, eller måske bliver bange for, at jeg kan huske, hvem de er, men sådan, jeg er en helt normal pige. Ligesom alle andre 20-årige. Det eneste der er, det er, at jeg laver YouTube-videoer om makeup og at jeg vlogger, at jeg er sammen med mine veninder og har det grineren. Så jeg ved ikke, hvem det her. Jeg tror ikke, det er en person, jeg nogensinde har været til hyggedruk med. Det er bare irriterende, at det er skrevet ind. Der er også en, der skriver, at hun er et uudholdeligt barnligt larmende curlingbarn. Det konkluderer jeg efter at have set 7 af hendes YouTube-videoer. For det første, tak fordi du har set 7 af mine YouTube-videoer. Men hvis der er noget, jeg kan konkludere her, så er det, at jeg ikke er noget curlingbarn. Jeg er ikke overhovedet definitionen af et curlingbarn. Du er en boss girl, forstår du det? Tak, Angel. Jeg betaler alt selv. Prøv at høre, mine forældre har aldrig nogensinde været curlingforældre. Jeg har... Der er også en, der skriver, at jeg er en frygtelig tøs, og det er hendes veninder også. Fuldstændig privilegieblind. Hvor jeg er sådan, hvorfor er jeg en frygtelig tøs? Sådan, det eneste, jeg deler, det er bare normale Instagram-billeder. Hvorfor skal vi være fuck, har vi andre? Ja, hvorfor bliver vi veninder svigtet? Undskyld, helt ærligt. Det er søn, hvor jeg. Hvorfor skal I blive svigtet til? Bare fordi jeg laver YouTube-videoer. Hvad? Undskyld, men hvad har vi gjort? Fuck dig, jeg er en strawberry. Hvad fucker du godt med dig, mand? Det kan godt være at smage ægning. Det lukter et lukt. Jeg har lige gang min speech. Der er en eller anden, der har skrevet, hun redigerer desuden hendes billeder sygt meget. Okay, det vil jeg godt lige svare på. Det gør jeg ikke. For det første, alle redigerer sine billeder. Er vi enige? Fuck dig, no strawberry. Nej, men er vi enige? Ja, mand! Ja! Yeah. Gør I ikke selv det, eller hvad? Prøv, jeg redigerer ikke mig mærkeligt i hovedet eller noget som helst. Det kan godt være, at jeg nogle gange har fjernet en bums. Det vil jeg gerne være ærlig omkring. Men jeg har også været meget ærlig omkring min akne og virkelig vist den, som den er. Så jeg føler sådan der, ja, yeah, er der noget? Det kan godt være, at jeg modsiger mig selv her, men sådan, jeg føler ikke, jeg har gjort noget forkert. Sådan der, lad være med at dømme mig, fordi jeg ved godt selv, at du laver din waste mindre, forstår jeg? Og så har hun så skrevet, bor tæt på hende og ser hende jævnligt. Not at all så poleret og pæn i virkeligheden. Rimelig basic. Og med ekstremt dårlig hud. Girl, look at me, I'm on isotretinoin. Prøv at høre, det kan godt være, at jeg har dårlig hud. Hvad? Lad mig lige have akne. Altså, det er okay at have akne. Længere, eller ja, lad mig lige være et menneske. Og hvad basic? Jeg går bare rundt på Købmagergade og lever mit liv. Så er der også en, der har skrevet, det kan jeg også skrive under på. Undskyld mig, men synes I, jeg er så catfish? Prøv, I kan se mig her. I kan se, hvordan jeg ser ud her. Altså, du har et problem, så skal man sige det til vores sig det, så sig det til vores ansigter, fordi jeg vil gerne tage en snak med dig, forstår du det? Fucking...
Det er fordi, vi synes vitterligt, at det er til grin, det her. Så er der også en, der har skrevet, hun og hendes veninder virker sygt toxic i de videoer, de lægger op på story. Snakker meget grimt og nedladende om andre piger. Hun er ikke en, jeg nogensinde ville omgås med. Helt igennem unlikable. For det første, hvad sker der for folk, der siger, at mig og mine veninder er toxic? Undskyld, men vi er bare helt normale piger, der vlogger det hele. Og jeg ved godt, at fordi vi filmer det hele, og filmer vores humor, og filmer, at vi har det mega grineren. Så er der nogen derhjemme, der måske, no offense, får lidt ondt i numsen, fordi de ikke selv har haft en venindegruppe, der har det mega grineren sammen. Og det er det ikke for at træde nogen over tæerne, men det er vildt lidt det, jeg føler, sådan, når jeg læser sådan nogle her ting. Og det skal selvfølgelig siges, at der er rigtig mange derude, der sådan der altid har støttet mig, og synes mig og mine veninder, vi er grineren, og altid har været sådan der, jeg elsker, at I laver videoer sammen og sådan noget der, og det er jo også det, fordi jeg får virkelig mange kommentarer med sådan, jeg elsker, når du laver videoer med dine veninder, og laver flere vlogs med dine veninder. Wow, man har ikke ramt toppen, hvis der ikke er nogen hate. Forstår du det? Ja! Yeah! Jeg kan godt lide måde, de alle sammen hyper mig op på, imens jeg prøver at lave den her lille speech. Jeg kan bare sige til jer, at mine veninder og jeg, vi er slet ikke toxic. Mine veninder er ikke toxic over for mig, ellers havde jeg nok ikke været veninder med dem. De har min ryg, jeg har deres ryg, og så har jeg også sådan læst noget med, at folk de sådan der føler, at vi er sådan nogle mean girls. Og det skal lige siges, at vi overhovedet ikke er mean girls. Altså sådan der, hvis folk møder os i byen og sådan noget der, så ved de også godt, at vi er smilende piger. Vi er typerne, der hjælper piger, der brækker sig på toilettet og har fået en flaske i hovedet og bløder ned i hovedet. Der var en pige, der stod inde på klubben for eksempel. Mig og Sille, vi bar hende ud af klubben. Jeg gik ind i garderoben, fik hendes jakke. Jeg vidste ikke, hvem hun var. Og det er ikke for bare sådan der at nævne en situation og være pus vores egen glorie. Det er bare for sådan at fortælle, at selvfølgelig vi ikke griner over piger og laver sjov med dem og whatever. Vi er nok allermest dem, man tænker girl support girls, fordi vi er virkelig sådan der. Vi, altså, alle jer, der har mødt jer også i byen, I kan nok skrive under på det. Og hvis vi har været anderledes, så er det nok også, fordi der har været en grund til det. Fordi vi er heller ikke typerne, der finder os i alt. Hvis der er en, der begynder at skubbe til mig eller snakke grimt om mig, så er det også, fordi vi, så siger vi også sådan der, hvad er der? Altså sådan, fordi at jeg har hørt folk snakke rigtig, rigtig grimt om mig og sige sådan noget, hvem fuck tror hun er, hun har solbriller på. Og nej, det er ikke, fordi vi tager meget narko, vi har solbriller på. Vi har aldrig suget noget. Men min Prada shades, jeg synes sgu, at de ser meget godt ud. Det er derfor, jeg har dem på Archie. Jeg kan skrive under på, at vi aldrig nogensinde har suget noget op i næsen eller røvhullet eller hvad fuck. Så alle jer, der skriver, at vi går med solbriller på klubben på grund af narko, det er løgn. Det eneste, vi drikker, det var et Red Bull, det kan jeg godt skrive under på. Til den person, der skrev alt det der med, hun havde set mig i virkeligheden, og jeg var grim og havde grim hud og whatever. Jeg valgte faktisk at skrive en besked til hende, fordi jeg var sådan der, jeg vil gerne lige sådan, hvad fuck, fordi hvis hun ser mig ret tit og sådan noget der, så kan hun da lige så godt lige tage en snak med mig på Holms Bager. Så jeg skrev en meget voksen, sød besked, venlig besked til hende, sådan der med, om hun har lyst til at tage en snak. Ikke fordi jeg vil bruge sådan der tid på de der haters, men hun har bare skrevet nogle sådan ret grusomme ting, hvor jeg var sådan der, jeg vil faktisk gerne lige sætte ansigt på, hvem du er, og sådan høre, hvorfor du egentlig sådan siger og tænker og tror, som du gør. Og i stedet for at svare mig privat på hendes besked, så vælger hun altså at skrive sådan offentligt på den her tråd. Pas på, hvad I skriver, og Louise Madsen ryger direkte ind i jeres DM og inviterer til en lille snak om, hvorfor I skriver, som I gør. Hvor jeg bare tænker sådan, altså er det ikke normalt, at når en fuldstændig fremmed skriver alle mulige udsagn om dig, som ikke engang er ægte, og hvor du tænker sådan lidt, what the fuck, du siger, du ser mig sådan ret tit og sådan bor tæt på mig. Er det ikke meget normalt at være sådan der, undskyld, men er der noget, du vil snakke om, så kan vi jo eventuelt løse det. Så i stedet for sådan der at have the balls til at svare mig privat og tage den privat, så vælger hun simpelthen at være sådan pussy og skrive videre ind på den her app, og jeg er sådan der, folk er fucking underlige. Det her, det er min kanal, og jeg kommer til sådan at sige 100% hvad jeg selv føler, og det er derfor, jeg føler, at mange af jer godt kan lide mig, fordi at jeg er 100% ærlig. Det har altid været. Jeg føler bare sådan, at jeg er nødt til at sige stop for det her bullshit, der sådan er gang i, fordi jeg føler, at jeg bliver sådan lavet som en eller anden persona, jeg slet ikke er, som en eller anden frygtelig tøs, der hungrer efter opmærksomhed og sådan gør alt for likes og sådan noget, for hvis der er noget, jeg er, så er det bare en helt normal pige. Bare sådan lidt poster, hvad hun har lyst til. Laver YouTube-video om hendes liv, hvor jeg vlogger, og vi har det fucking grineren, og jeg er sammen med mine veninder og har et godt liv. Men det er som om, der er nogle mennesker, der ikke kan unde mig, at jeg sådan der er en person, der sådan lever af at lave YouTube, har gjort det, siden jeg var 11 år, gået igennem ild og vand for det, ærligt. Sådan, jeg ved godt, at det er sådan 90% af alle jer, der ser den her video, I støtter mig, og I synes, at jeg er grineren, og I elsker det, jeg laver. Altså sådan, jeg får så mange beskeder hver dag med folk, der virkelig støtter mig. Og det er derfor, jeg får så stort chok, når jeg ser folk, meget velformulerede, veluddannede mennesker, skrive sådan nogle her udsagn og ting, som de gør. Og folk kan nemt sige sådan, du skal ikke tage det til dig, du skal ikke dit der, du skal ikke tænke på det, men det gør man. Altså, jeg er et menneske normalt. Altså, prøv lige at forestille jer selv, hvis der bliver lagt et billede op af jer, og bare bliver spurgt om gossip på jer, og der bliver skrevet alle mulige ting, der bare
ikke var sande. Havde I så ikke og sådan på en eller anden måde et behov for sådan at forsvare jer selv? Fordi jeg har det altid sådan der, hvis der er nogen, der har et problem, så please kom og sige det til mit ansigt. Hvor chill! Jeg havde virkelig noget på hjerte her, og sådan, jeg bliver faktisk ked af det. Jeg har tænkt meget på det på den her Nice tur. Jeg vlogger den her tur. Jeg viser alt. Jeg viser op. Jeg viser nedture. Hvad sker der? Det er fordi, det der er med det, at jeg det er også det, så skriver folk, at jeg er en skød nabo, at jeg er fucking larmende, og at jeg er et fucking curlingbarn. Hvor jeg bare tænker, hvad, kender I mig? Nej, jeg er ikke. Ved I, hvor stille jeg er? Jeg svarer, jeg er stille. Synes I ikke, jeg er stille? Jo. Jeg er mere stille, end hvad man stille, burde være i sin egen lejlighed. Og det svarer jeg på. Du er kraftedeme mere stille, end jeg er. Ja. Der er også en, der skriver herinde, fucking fuck fuck. Jeg vil glæde mig til at tage en god snak med den narcissistiske, arrogante curling-trundelette. Louise, vi ved alle sammen, du læser med herinde, og min DM er åben. Kom frisk. Ja, så kom da. Hallo, ja, normalt jeg skriver til hende. Så jeg har bare skrevet, okay, hvor vil du mødes? Fordi sådan er fair. Altså, lad os tage en snak. Altså, jeg er fucking mand nok til at tage en snak, så kom. Ikke for at lyde sej eller noget, men sådan, lad os snakke. Ja, det er der, hvor jeg er sådan der, okay, altså, lad mig spille smart ind på en anonym gossip-app. Så er ikke folk, der sidder og skriver sådan noget med, at jeg er et dårligt menneske, at frygt. Menneske. Undskyld mig, har I kigget på jer selv? Sådan, I sidder vitterligt og skriver inde i en anonym gossip-app. Og jeg tænker bare, ej, undskyld, jeg er det. Altså, I forstår ikke, hvor meget folk griner faktisk af jer. Sådan, jeg har et budskab med det her. Der er ikke nogen, der snakker om det, men jeg synes bare, det skal stoppes, fordi det er vitterligt, og nu siger det direkte ud. Det er vitterligt folk derhjemme, der har ondt i røven. Jeg kan godt se nogle af de ting, der bliver skrevet derinde. Det er sådan en debat og sådan noget med. Der er selvfølgelig nogle influencers, der ikke rigtig kan finde ud af det. Der er nogen, der gør nogle ting, hvor jeg godt kan sådan få se, hvorfor det bliver diskuteret, og hvorfor det bliver taget op i sådan et forum. Fair. Men at normale personer, der bare laver videoer, positive videoer om, hvordan altså, jeg lever mit liv og ikke sådan lægger skjul på noget og bare sådan viser mig. Det er åbenbart for meget for folk, eller hvad? Jeg tænker også, hvis jeg var sådan en eller anden tør kiks, så ville det alligevel også bare blive skrevet om sådan, Ida Louise Madsen, hun er fucking kedelig. Hvem fuck gider at følge med hos hende? Det er sådan ligegyldigt, hvad man gør, så er det bare forkert hos nogen. Og der vil altid være nogen, der sådan der tænker sådan på en, men jeg vil bare lige sige det her til jer, fordi jeg bliver faktisk fucking ked af det. Ej, jeg bliver faktisk fucking ked af det. Nej! Jo! Nej, elskede! Husk fuck det hele, mand. Forstår du det? Det er bare nogle taber, der ikke har noget liv. Jeg synes bare, det... Det er tavlige mennesker, og du fortjener det. Jeg synes bare, det er meget voldsomt at høre sådan nogle ting om en, når man bare siger, det er slet ikke sandt. Og hvor, det er ikke sandt, og du ved, det ikke er sandt. Det er ikke alle mennesker, der tror, det ikke er sandt. Jeg ved det godt, men det er stadigvæk... Det er bare fordi, jeg har bare aldrig gjort nogen noget, forstår du? Nej, og det er derfor, det er så jaloux. Det er så jaloux, at det har behov for at hate på dig. Og det er kun derfor, og det skal slet ikke påvirke dig. Fordi det er sådan nogle, der taber, der er bag kameraet, bag deres fucking telefoner, der sidder sikkert derhjemme. Jeg er sammen anonyme, de er ikke faktisk. Hvis det havde noget at sige, så lad være med at være fucking anonym. Hvis du har lyst til at sige noget, så sig det til vores fucking ansigter. For vi ved godt, hvad sandheden er. Vi ved ikke, hvad fucking sandheden er. Nej, men... Det er ikke okay. Der er ikke nogen, der skal have... Der er ikke nogen, der skal behandle nogen mennesker på den her måde. Nej. Men hjælp mig, det er så voldsomt, at folk de skriver sådan nogle ting om en, og man er sådan... Man ved jo ikke, hvem de er, der skriver det om. Altså, jeg synes bare selv, jeg er en helt normal, rar, sød pige, der ikke har gjort nogen noget. Det er du også, Louise. Louise, du er et fucking menneske. Altså, nogen mennesker, ikke? Jeg tror ikke, Louise, det står. Louise siger billigt ånd i røven, og det ved du. Nej, men de har det. Ved du hvorfor? Ved du hvorfor det har ånd i røven? Fordi du er en fucking 20-årig pige, der har styr på dit liv. Du har succes. Altså, du er sådan en smuk pige. Du bor vildt i indre København og har styr på dit liv. Yeah. Det der, de har ikke styr på dit liv, og det er jaloux, og det er derfor, det skriver det til dig. De er 30 år gamle. Jeg er meget retfærdighedsmenneske. Jeg vil gerne sådan møde folk, der siger sådan noget op. Sådan, prøv at snakke med dem, så de kan se, at sådan, jeg er ikke en eller anden narcissistisk curlingbarn. Nej, og det er derfor, hvis du har et fucking problem med Louise eller hendes Louises veninder, så sig det til vores ansigter, for vi vil gerne tage en snak med jer. Der er ikke noget der, og du ved, vi er helt normale mennesker. I er helt normale mennesker, og vi er helt normale mennesker. Vi viser bare vores liv, du ved. Og det er også, jeg synes, det er synd, at det går ud over mine veninder, for eksempel. Fordi, bare fordi jeg laver vlogs, og vi hygger os, vi griner, vi har det grineren, vi tager i byen, vi er gode veninder, vi er der for hinanden, vi er unge. Så skal det på en eller anden måde sådan tages op til at vise nogle brandmænd i flok. Nej, men bror, vi er unge, vi laver fejl, de laver fejl. Man lærer ikke noget uden at lave fejl. Nej. Det er ikke noget... Sig det, din busrater. Kom hjem nu. Jeg skal ikke hjem. Folk, jeg savner Tony.
Ja, hvad var jeg ved ikke, hvad jeg ville med det her. Jeg synes bare, at det var et meget vigtigt... Toksiker? Ja, men det er fordi, jeg vil gerne vise, at det faktisk går ind på... Er der nogen, der har set min tutu? Så den er her. Ikke noget. Fuck, den gik ud. Bare Sille, please hold kæft nu. Vi skal lige afslutte noget. Jeg vil bare rigtig gerne sige til jer... Hvis der er nogen, der vil noget med flæske, så skal det her med mig bestille først. Og hvis jeg... Og så vil jeg også bare gerne sige... Vi er ikke onde mod piger. Vi er søde. Vi er så søde. Vi er det der piger, der kommer, når du er ked af det. Og vi er der på klubben for dig. Og vi sidder og siger... Fuck din ekskæreste til dig, når du er ked af det over ham. Det er sådan nogle piger, vi er på klubben. Er nogen, der er mere mand? Du er den sjoveste bag de her klip. Fuck, hvor er det her genialt. Det her klip, det er ligesom en dokumentar. Er der mere vand? Dyrløst ærligt. Jeg har elsket en helt kold vand på køleskabet. Ej, hvor vildt. Hvor vildt. Det er sikkert det her, folk har ondt i røven over, fordi vi har ikke grineren i nis. Jeg sagde nej. Nej. Godt. Åh, jeg føler, jeg har lettet mit hjerte. Jeg føler, min skulder lige er sådan gået 10 grader ned. Jeg cutter af her. Meget ærligt, Louise. Vi siger tak herfra nu og godnat. Jeg gik med vilje ikke ind på fordi jeg ikke kunne klare mosten. Ej. Er det sød? Ej, det er sød. Nej. Det er ret vildt, at du kan klare mosten. Jo, det her, der kan jeg lige bruge sammen. Der. Fuck det hele, mand. Fuck det hele, mand. Jeg svær, jeg ønsker jer alle sammen det bedste. Jeg vil ikke krænke nogen, jeg vil ikke træde nogen over tæerne. Jeg ønsker jer alle sammen det bedste. Om det er haters fra den her anonyme app, der kigger med lige nu. Om det er neutrale fra den her anonyme app, der kigger med lige nu. Eller om de er mine trofaste følgere. Jeg elsker jer hele mit hjerte, og jeg svær, jeg ønsker alle det bedste. Og vi er pissekede af det, hvis vi har fundet nogen, men det har vi jo ikke. Vi lever bare vores eget liv. Ærligt, det er deres problem. Vi lever vores eget liv. Vi har det, grineren. Hvad er der at have ondt i røven over det? Vi er mega kede af det, hvis vi offender nogen. Men undskyld, helt ærligt, hvad har vi gjort? Fitterligt. Måden, der er en, der har skrevet, at vi snakker nedladende om andre kvinder i vores stories. Please, hvornår? Please, hvornår? Send os et screenrecord. Hvornår? Det er det der med, at folk de digter ting, og når man læser ting, så tror man på det. Og det er det, der sådan... Trigger jer! Til folk har med os vores grundvand! Men jeg vil bare rigtig gerne sige godnat herfra, og så ses vi i morgen. Jeg håber, at der måske var nogen, der vil lytte til mine ord, og jeg ved alligevel, at der er nogen, der kommer til at... Det ved jeg altså. Så ses i morgen. I dag er det lørdag den 28. juli 2022, og ja, det er en ny dag, vi er kommet op. Hvad laver I? Vi væsker! Vi skal leve op og tænde flyver! Nå, så vi har simpelthen fået gjort os klar. Jeg har lavet sådan et no makeup look. Jeg har ikke sådan mascara på, men og jeg har faktisk heller ikke sådan rigtig lavet min øjenbryn, og sådan, jeg har bare sådan meget lidt foundation og lidt solpuder på. Naturligt giver jeg dem her. Så det kan jeg faktisk meget godt lide, og jeg elsker mit outfit. I skal vitterligt lige se det. Så Angel, hun har åbenbart sådan nogle her top fra Zara, og jeg har bare sådan ikke rigtig været med på trenden, men prøv lige at se gode paddelader, hvad man får i. Jeg har ikke noget ordentligt forparti. Jeg har vitterligt ikke behov på, og jeg synes bare, de sidder, altså min, ja, what? Det er da vanvittigt. Jeg er i chok. Dem skal jeg hjem og have mig i Zara. Og så har jeg lige Silles Naked Josefine H.J. Pyjamas bukser på, og mine egne Prada Vintage Shades. Jeg har jeg har min egen Zara top på, og så Silles shorts, og så bare Birkenstock. Og min makeup er bare mascara. Vil du også gerne vise dit outfit? Jeg har også en af Angels Sarah-top på. Og så har jeg Louise's harbukser på. Og så er vi klar. Så nu skal vi simpelthen ud og finde noget mad. Vi skal finde noget outfit. Masalo! Masalo! Film du bare der. Og klokken er 5:45. Så vi ses. Bare du lige, jeg har dig. Din next, han er jo nær dig. Det er så varmt. Altså, det er voldsomt. Huha! Vi går den her vej, som vi også gør, når vi skal til stranden. Vi fandt sådan en restaurant her, så vi skal lige op og se, om de har bord. Så vi er på udkig efter en restaurant, og vi har lige gået sådan her, hvor der har været sådan nogle marked-agtige, hvor man kan købe alle mulige ting. Men vi er mega sultne, så vi prøver virkelig lige at kigge efter, om der er en hyggelig restaurant. Så vi har lige sat os på den her restaurant, og jeg skal lige se, hvad jeg kunne tænke mig. Jeg kan ikke beslutte mig, så nu prøver vi lige den her. Hvad siger den? Truffelpasta, okay, så bliver det det. Det er den her linguine à la crème de truffe maison. Så har vi fået vores mad. Jeg har fået en truffelpasta. Angel har fået en carbonara. Og Silje har fået en eller anden penne. Parmesan
creme. Så skal jeg eddermame med at have lidt af det her på. Åh, oh, det skal raftede med os. Må jeg tage et billede af, så status er, at vi har fået spist nu, og lige nu står vi bare lige og nyder den her udsigt og snakker om den her hyggelige lille tur. For en sidste gang. Så måske lige se, hvad vi kigger på. Vi kigger over stranden, og prøv lige at se. Rain is coming. Det her, det er regn, og det er ret sjovt, fordi sådan, den cutter bare lige der. Det ser ret sygt ud. Og se, hvor klart vandet er. Det er virkelig, virkelig pænt. Måden jeg er YouTuber. Der er et kæmpe skilt her, hvor der står I love Nice, og hun har seriøst ikke snakket om andet. Hun laver lidt sjov med sådan, ej, skal vi ikke tage et billede der, hver gang vi går forbi, og sådan. Og Angel, hun mener det low-key. Ej, I er så toxic. Det er det her billede, som Angel gerne vil have taget. Ved du? Kom, Angel. Bare stå lige her. Altså, det er jo mega. Lad mig lige have et af jer begge to. Ej, hallo. Kom, Angel. Ikke spørg smart. Hvad filmer vores bedre? Big Dad? Ja. Nå, vi er lige kommet hjem, og vi oplevede lige noget mega mærkeligt. Vi blev halvt beskyldt for sådan at have stjålet noget. Vi har lige været inde og købe nogle snacks, fordi vi skal som sagt bare have en filmaften i dag. Vi købte Pringles, Kinder Bueno og nogle macaroons. Og det har jeg selvfølgelig bongen på her. Og så hende der, som jeg har betalt hos, hende der inde ved kassen. Lige pludselig, når vi er gået ud, så løber hun ligesom ud til os og sådan siger et eller andet på fransk, og jeg sådan engelsk. Og så siger hun et eller andet til vagten, som kommer ud, eller sådan, som kommer hen til os. Og så skal han se vores ticket. Så jeg viser ham selvfølgelig den her bong, og han står sådan og kigger rigtig meget på den, og sådan kigger lidt på mig, og sådan, og jeg tænker, hvad? Og så siger han, at han skal finde the time, altså tiden, den her er blevet købt på, ikke? Så peger jeg hernede, for det er så 20.08, hvor, altså, og dato på, og så sådan, oh, it's okay, you can go now. Og vi fattede bare ikke, hvad der skete, fordi vi havde lige op 2 sekunder siden stået derinde og betalt. Det var endda hende, der havde. Ja, det var hende. Altså, er hun mærkelig? Og sådan, hun løb ind igen hurtigt. Var hun flov over, hun godt vidste, vi. Det giver ingen mening. Og ham der vagten skulle vildt lidt tjekke, om det var en gammel bong. Altså sådan, what? Det var vildt underligt. Men det var det. Men som sagt, vi er kommet hjem, og vi skal have hyggeaften. Og det var bare det. Godmorgen, guys. I dag er det fredag den 29. juli, og vi skal simpelthen hjem i dag. Eller jeg skal hjem til Danmark, og pigerne, de skal videre på deres interrails. De skal til Barcelona nu. Jeg skal faktisk bare til lufthavnen og tage et fly hjem til Danmark, og så er jeg hjemme for good. Jeg har været så meget ude at rejse. Det er virkelig lækkert, men man glæder sig også bare lige til at komme hjem. Så hvad skal vi skrive, hvis de har set hele vejen hertil? Ved ikke. Jeg har heller ikke lyst. Gå ned og skriv interrail, hvis I har set hele vejen hertil. Så vil jeg for det første 10.000 tak, fordi I har set hele vejen her, så det betyder meget for mig. Og så vil jeg selvfølgelig like, react din kommentar. Så tusind tak, fordi I så med. Og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!